YouTube-seere. I dag vil vi vise, hvad der er i Mathildes stortaske. Og ja, vi skifter sådan lidt, fordi at det er sådan lidt stort arbejde for dig. Ja. Så ja, hvis Mathilde bare starter. Vi har ikke haft Det er min mobiltaske, som der ligger i min taske. Og det er mine nøgler, som jeg også har i. Og min punkt. Så har jeg også en postmappe. Og så har jeg et hæfte. Jeg har ikke fået særlig mange lektier for i dag, så jeg putter ikke så mange ting ned i. Og det er en bog, jeg er i gang med at læse. Mission 1. Det kan være, at forældre engang har hørt om sådan de 5, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er sådan en de efterligning. Så er det ingen, jeg har lånt? Tyvens Tøs, og der er også en toer. Den hedder bare ikke Tyvens Tøs. Den hedder Ida, og jeg skal gøre det her med billeder. Så er der noget rigtig vigtigt at have i en skole, synes jeg, for at huske. En lektiebog mener bare lidt underligt, men whatever. Så er der sådan nogle hæfter i matematik. Og ja. Jeg viser dig de billeder. Ja. Hej til det hele. Hej. Du er så mig, jeg er sammen med op her. Nu skal vi sgu da en Mathildes penalhus. Der er det der. God penalhus. Det er hvorfor? Det første der er til en Linnea Mathilde. Og et par bløderne. Nu har jeg kun en af fordi så kan vi sikkert se dem af det. Sådan noget dejligt. Og de er vist fra boger i dag. Boghandleren. Ja, der kan man i hvert fald få dem. Ja, det tror jeg. Og så har Mathilde en masse tusser. Ja. Og et dejligt stort viskelag, som man i hvert fald kan købe i boghandleren og tusser, som vi ser lige der. Ligesom det, så tager jeg bare bagefter. Og her er Mathilde nogle farveblønder. Og topmodelkobler og en kugle pen. Og her har Mathilde farveblønder igen. En topmodel. Og en tus. Og nogle farveblønder igen. Og her har Mathilde et viskelader. Og sådan en lønspidser, som man kan købe i over i dag. Og ja, boghandlen. Her har Mathilde en anden her. Og så har hun noget spændende her i. Og så har Mathilde et USB-kabel, som det må sige, det er bare et normalt USB-kabel. Og jeg kan sige, hvad der er på vej i gulvet. Ja, det var min fisk. Men hej YouTube-seere. Hej YouTube-seere. Gå bare ned. Ja, der var